Nu skal vi lege ringridning. Til det skal vi bruge en masse aktivitetsringe. Start med at markere en stor cirkel og inddel dernæst børnene i makkerpar. En fra hvert makkerpar stiller sig på ydersiden af cirklen med en ring i sin ene hånd. Den anden halvdel af makkerparret cykler rundt inde i cirklen. Når de passerer deres marker, forsøger de at tage ringen og cykle videre. Næste gang de passerer markeren, afleverer de ringen. Efter nogle runder kan børnene bytte roller. Prøv også at skifte retning undervejs, så børnene både prøver at bruge højre og venstre hånd til at gribe og aflevere ringen. Skal legen gøres lettere, kan man stoppe op, når man skal modtage eller aflevere ringen. Skal legen gøres sværere, kan markeren holde ringen højere eller lavere, så det bliver endnu vanskeligere at række ud efter den. I ringridning øver børnene blandt andet at cykle med en hånd på styret, at tilpasse og justere afstand og hastighed, at kommunikere med hinanden, mens de cykler. Nu har vi leget ringridning. Hvis I vil lege mere, så gå ind på www.cykelgladsfo.dk.